Hej og velkommen til Fairlawn. Mit navn er Andreas, og jeg startede Fairlawn tilbage i 2014 for at gøre det nemmere for dig at låne penge online. I den her video har jeg opsummeret nogle af de vigtigste ting, du skal vide, før du låner penge online. På Fairlawn har vi samlet et stort udvalg af låneudbydere et sted, så du nemt kan finde et lån til dine behov. Du kan sammenligne OP og udbetalingstid, før du optager lånet. Det synes vi er fair. Har du dyr gæld? Har du mistet overblikket? Vil du gerne spare penge på din lån? Med et samlelån samler du flere af dine lån i ét lån. Og vi ser personer i alle aldre tage et samlelån. Alt fra den 30-årige familiefar til den 65-årige pensionist. Og de samler lån fra ferielån, fra billån eller fra et andet forbrugslån. Og det gør det, fordi når man samler lån online, så sænker man renten hver eneste måned. Du sænker gebyret hver eneste måned. Og den nye låneudbyder indfrier din eksisterende lån for dig. Jeg håber, du fik lidt ny viden med denne video. Tag et kig på listen og se dine muligheder.